Cool. Tusind tak. Det er godt. Så går jeg lige stille i gang. Jeg tror, vi skal gætte på 45 minutter, hvor jeg lige vil løbe nogle ting igennem, nogle AI-ting. Og det, jeg har tænkt mig at snakke om, det er, vi skal ind omkring ChatGPT. Jeg synes ikke, vi kan komme udenom. Bare roligt, det er ikke sådan en sæt, det er bare lige nogle tanker, jeg har i forhold til, hvordan jeg bruger det, sådan som jeg ser andre folk bruge det. Og så kommer vi ind på nogle andre ting. Så lige for at fortælle, hvem jeg er, så kigger jeg på Bing. Bing, det er jo den her hemmelige søgemaskine, som ingen folk har brugt i rigtig, rigtig lang tid. Men der skete det, at Bing købte sig ind i OpenAI og har integreret AI langt tidligere end nogle af de andre søgemaskiner. Og derfor så har jeg leget meget rundt med den, for ligesom at have en fornemmelse af, hvor vi er på vej hen. For det får jo stor betydning for alt af det andet, vi laver. Så jeg tænkte, for at introducere mig selv, så vil jeg spørge Bing om, hvem jeg egentlig er for en størrelse. Så jeg går på Bing her, og så siger jeg, hvem er I Potter? Det var et godt spørgsmål. Og så svarer Bing. I Potter er en online marketingchef og partner hos CO3 Digital Bureau, dansk firma, der tilbyder digitale løsninger til B2B-kunder. Han har baggrund som skolelærer og er kendt for at holde oplæg om B2B-markedsføring, hvor han forklarer den komplekse marketingverden på en nem og vestjysk måde. Han har også været for en dansk podcast om online markedsføring kaldt Potterkort, hvor han inviterer nogle af Danmarks dygtigste marketers til en snak om deres specialer. Han er desuden lejrchef for konferencen Marketing Camp, hvor han sørger for, at alle folk har det godt. Den har i hvert fald lune og menneskelighed, det svar der. Så det er et godt eksempel på, hvordan AI allerede nu er integreret som en del af søgemaskinerne. Jeg bliver lidt mere nysgerrig på at finde ud af, hvad den egentlig kan finde ud af mig. Så jeg siger her, han lyder meget sympatisk, ham Potter der. Ser han godt ud? Kan du ikke vise mig et billede af I Potter? Og så svarer Bing, jo, Potter er en meget sympatisk og dygtig person, der har en passion for online markedsføring. Han har også et venligt og smilende ansigt, som du nok kan se på det her billede. Han har kort, mørkt hår, et skæg og briller. Han ser ud til at være i god form og glad for sit arbejde. Jeg håber, du kan lide billedet af ham. Så den er god langt hen ad vejen, og så tager den altså fejl. Jeg er bestemt ikke i god form. Og her er så, hvordan de lige ser mig derude. Så det er et godt eksempel på, hvordan AI allerede nu er integreret i de forskellige ting, og det er vi jo nødt til at tage højde for, når vi arbejder med marketing. Så det var lige kort om mig. Det, vi skal igennem her, det er, at vi skal snakke ChatGPT, og det er lidt omkring, hvordan man prompter. Der synes jeg, har et par bud på. I hvert fald noget, som kan være med til, at du måske tænker lidt anderledes. Og så skal vi se plugins og nemme alternativer. Jeg synes, det med at prompte er sådan lidt et paradoks. Altså, vi snakker om noget intelligent her, og så er vi tilbage ved, at man skal spørge på en bestemt måde, for at det virker. Men det er altså kun et spørgsmål om tid, inden at det bliver gjort nemmere. Der vil jeg prøve at vise nogle plugins, som kan gøre det. Og så hopper vi simpelthen over i 19 AI tools, hvor I bare skal læne tilbage, og I skal se det som inspiration. Jeg vil prøve at vise, hvordan jeg har brugt det, så I kan få en fornemmelse af, hvordan I vil kunne bruge det i jeres markedsføring. Og jeg vil skyde på 15 af de her værktøjer, bruger jeg hele tiden. Og så har jeg taget nogle med, som jeg bare er fascineret af. Det er ikke nogen, jeg sådan ligefrem bruger, men det giver sådan en fornemmelse af, hvor vi er på vej henad. Og så slutter vi her omkring en times tid. Nå, så kommer den første, der ikke kan høre mig, Dina. De andre siger, de kan høre mig, så jeg tænker, prøv at klikke på et eller andet. Sorry, Dina. Det lykkes nok. Det håber jeg. Godt. Yes, webinar det optages. Jeg er i gang med at optage, så det kommer til at ligge derude. Og I får selvfølgelig også slides tilsendt. Og så har jeg fået Lone til at samle de her tools i en fin lille liste. Og så tænker jeg, og I er allerede godt i gang med at bruge kommentarfeltet derude. Det er cool. Jeg prøver at holde øje med, og skal nok prøve at reagere. Men jeg tænker også, når jeg kommer til at vise nogle af de her tools, hvis I kender nogle alternativer, smid dem i kommentarfeltet, fordi så vil jeg påtage mig og samle op på det bagefter, og så sende det ud med listen, sådan at vi får et hav af forskellige ting, vi kan kigge på. Fordi jeg har bare valgt 19 ud. Der er masser at vælge mellem. Jeg synes virkelig, det er helt vildt, hvad der sker i øjeblikket.
Når jeg møder folk, som har kigget på ChatGPT, så hører jeg tit det der med, at det er verdens ringeste søgemaskine. OpenAI har været koblet på nettet, så var det ikke koblet på nettet, så var det koblet på nettet. De har bøvlet lidt med, at selvfølgelig skal det være... altså, de er jo ansvarlige over for de svar, der kommer derude. Så det er ligesom om, de har åbnet noget, og så er de lukket for det igen, og nu har du adgang, hvis du køber, og så videre. Jeg synes ikke, man skal se det som en søgemaskine. Ikke ChatGPT, men OpenAI, som ChatGPT også arbejder på, det er så, det ligger i Bing, hvor du kan se, hvordan det virker som en søgemaskine. Men særligt ChatGPT ser jeg mere som en slags sparringspartner. Altså en kollega, som du kan tage fat på, og der er det jo ikke anderledes end alle mulige andre kollegaer, at du får jo ikke et bedre svar, end det spørgsmål, du stiller. Så det er sådan set det, som man skal have for øje, når man bruger ChatGPT, det er, du skal være god til at stille de rigtige spørgsmål. Og det er så det, der er lidt nollert, ikke? Fordi det er ligesom om, du skal lære et nyt sprog for at kunne gøre det. Men det er ikke så svært endda at prøve at vise jer nogle eksempler. Så kunsten ved at bruge ChatGPT, det er, at man er god til at prompte, altså god til at stille spørgsmål. Og der vil jeg lige prøve at vise jer et eksempel her. Så det er et spørgsmål. Jeg kan godt se, at det er jo et langt spørgsmål. Men der går ind og fortæller ChatGPT, hvad det er, jeg gerne vil have hjælp med. Og den bruger jeg hele tiden. Så man kan sige, at jeg har brugt noget tid på at lave det her prompt. Og nu har jeg et kæmpe promptbibliotek med forskellige ting, som jeg bruger. Og så bliver den bedre hen med tiden, ikke? Men det jeg starter med at skrive her, det er, kære ChatGPT, jeg vil gerne lære dig en model for, hvordan du skriver gode overskrifter. En god overskrift, den har 5 grundelementer. Og ved hvert element, der vil jeg gerne give dig nogle eksempler, sådan at den kan lære. I en god overskrift, der vil jeg gerne have, at der indgår et tal, altså hvor mange. Og så kommer med eksempler. Det kan være grunde, det kan være fejl, whatever. Så vil jeg rigtig gerne have, at målgruppen, altså dem jeg taler til, også indgår i overskriften. Jeg vil rigtig gerne have, at den tager hvad med. Altså er det tips, er det grunde, er det fejl, lektioner, eksempler, skabeloner osv. Og så vil jeg rigtig gerne have, at den medtager, hvordan jeg kommer til at arbejde med nogle ting. Og så prøver jeg hele tiden at arbejde med at lave noget twist, altså prøve at skabe noget menneskeligt. Og nogle gange så sidder det lige i skab, andre gange så er det helt galt. Så det er det, jeg kalder for twistkniven. Så I kan også se her, der fortæller ChatGPT, hvad det er for et svar, jeg gerne vil have. Og nede i bunden, der har jeg så lavet et felt, der hedder emne. Og her i eksemplet her, der er så sagt, at det skal være AI markedsføring. Og så har jeg skrevet målgruppen B2B virksomheder. Og så kan I se, så kommer den så med svaret her. Den siger, jeg forstår elementerne, altså den forstår den opskrift, jeg har givet. Lad os gå videre, og så lave vi 10 overskrifter. Og så er den så kommet med 10 overskrifter. Jeg kan se, der er tal i de fleste. Ordet B2B, som var målgruppen, er også med i de fleste af dem derinde. Og det er jo ikke altid, der er plads til det, men jeg har ligesom givet dem et opdrag, det er det, den handler om. Når I sidder og kigger på det der, så er der nogle danskkyndige, som siger, den er jo helt gal. Og der kan man jo godt sætte sig på hælen, og så synes det hele, det er rådent. Men igen, det svarer til en god kollega. Så i stedet for at blive sur og ikke gøre noget ved det, så har man så mulighed for at gå ind og sige, jamen prøv at høre, jeg synes ikke det du kom med, det sad lige i skabet. Så det jeg siger til ChatGPT, det er, prøv at høre, du er rimelig glad for at bruge versaler, altså store bogstaver. Kan du ikke bare nøjes med dem, der er grammatisk korrekt? Og så er det en rigtig sød kollega, fordi den går tilbage og siger selvfølgelig undskyld for det. Her er de samme overskrifter med korrekt store bogstaver. Og så får jeg det samme, og så kan I se, nu har den skrevet det korrekt. Og den er meget, meget høflig. Den skriver til sidst, jeg håber, at de her overskrifter er mere i overensstemmelse med korrekt dansk grammatik, og stadigvæk hjælper med at fange opmærksomheden for din målgruppe inden for AI markedsføring for B2B virksomheder. Så I kan godt se, Brian, du er sjov. Som I kan godt se, på den måde, så kan man jo kommunikere med den som en god kollega. Og man kan blive ved, for nu fik jeg 10 gode overskrifter, men jeg synes, at nummer 1 og 8, de er de bedste. Altså det er lidt hen i den retning, som jeg tænker. Så der går ind og siger, vil du ikke godt prøve at arbejde videre med nummer 1 og 8, og så komme med yderligere 10 varianter af de 2, og så vender den tilbage. Kan I forstå princippet? Så det er det der med at tro, at man kan lave et prompt, og så svare den lige præcis det, man vil. Det er jo lidt naivt. Men at blive ved med at spørge ind og bede den om ting i den samme tråd, så arbejder man videre med tingene. Og når man så kører det her helt ud,
så jeg begyndte at arbejde med sådan nogle flere steps. Så jeg får lavet sådan nogle, hvad skal vi kalde det for, nogle skabeloner, som jeg kan bruge fremadrettet. Den her, det er et eksempel på, hvordan jeg går ind og starter med at arbejde med at lave en persona. Og ud fra den persona, der går jeg så ind og laver en freebie, altså noget, hvor de vil opgive deres e-mailadresse. Så går jeg ind og laver en landingsside, og så beder den også om at komme med forslag til 6 mails, som jeg kan lave til målgruppen. Så det, jeg spørger om her, det er, først så i senere sætter jeg, hvad det er for en specialist, jeg gerne vil have, det er. Jeg siger til den, du er en digital markedsfører, og du specialiserer dig i brugeradfærd og forskning. Jeg vil have dig til at oprette en detaljeret kundepersona for marketingkonferencen kaldet for B2B-dagen. Den konference, vi holder i Today CO3. Konferencen den er målrettet marketingchefen hos B2B-virksomheder, hvor de kan få inspiration til, hvordan de bliver endnu bedre til markedsføring. Så nu beder jeg den om at lave en persona. Og I skal ikke kunne læse alt det her, det er bare for at give en fornemmelse af, hvad den kommer tilbage med. Så den går ind og så siger, at en personens navn, det er Maria, marketingchef. Hun er typisk mellem 35 og 45. Her er hendes arbejdssituation, det er den her uddannelse, hun har. Her er hendes arbejdserfaringer. Her er de udfordringer, hun står overfor. Her er de interesser, hun har. Sådan her plejer hun at blive klogere på forskellige ting. Hvorfor skulle hun deltage i B2B-dagen? Og hvad vil afholde hende for at deltage. Så I kan se, nu har den lavet en hurtig persona. Jeg siger ikke, at man skal tage det her. Har du udfordret med? Nej, det har jeg ikke. Det vil ikke give så meget mening. Jeg har ikke data på dem på den måde. Så den går ind og laver en persona derinde. Og så går jeg så skridtet videre. Så siger jeg så, okay, så nu har du lavet personaen for mig. Vil du ikke godt være sød og lege ekspert inden for lead-generering, hvor du specialiserer dig i at lave lead-magneter, altså noget, hvor folk vil opgive deres e-mailadresse med høj konverteringsrate. Jeg vil gerne have det til at oprette en lead-magnet i form af et webinar. Så der går jeg ind og siger, at jeg gerne vil lave et webinar. Det kunne også være sagt e-bog eller whitepaper. Eller det kunne også være, at jeg havde bedt dem om at komme med forslag til, hvad jeg skulle lave af format. Og så vil jeg gerne have, at den også skriver teksten til landingssiden og en disposition til det webinar, jeg skal holde. Og målet er så at gøre mine huse grønne, så man tænker, mere af det, og så deltager man så i B2B-dagen. Og der kan I se nede i sidste afsnit, der beder den om at bruge rammen til at gøre det her i form af, i stil med Frank Kern. Og der går den så ind, og så går den tilbage, den kender jo personaen, og nu går den ind og foreslår, at jeg laver et webinar, der hedder Maximer din B2B marketing succes. Og så går den ind og fortæller, hvad er det for en udfordring, som Marketing Maria står overfor. Agitation, altså hvordan kan jeg få hende til at forstå, at det her det er vigtigt, og hvad er løsningen? Og så kommer så med dispositionen for webinaret, og så kommer man med forslag til, hvordan jeg går ind og laver landingssiden. Og så synes jeg, at det sjove her, og den her, det så jeg på TikTok, for jeg har aldrig selv tænkt tanken. Meget af det, jeg har her, har jeg for TikTok, skal jeg lige sige. Det er jo ikke, fordi jeg er et unikum, sidder og selv tænker de her ting. Jeg researcher, finder nogle ting, og så arbejder jeg videre med det. Nu beder jeg ChatGPT om at lave efterkritik af det, den allerede har lavet. Altså det, den har lavet til mig indtil videre, der går ind og siger til den, vil du ikke godt være sød og hoppe tilbage til, at du er kundepersonaen. Kritiser den tekst, du har lavet til landingssiden og webinaret, og så prøv at komme med indvendinger, og også komme med forslag. Så går den saftsus med ind og læser det, den har lavet igennem, og så går den ind og perspektiverer det, siger, at det her det er godt, men du kunne også vælge at gå den vej. Jeg oplever lige pludselig, så har jeg 2 ting, hvor jeg kan holde op mod hinanden, og så kan jeg implementere de forskellige ting. Så det med, at jeg kan få den til at lave efterkritik af det, den allerede har lavet, det er en mega god egen, altså i forhold til at tænke nye idéer, der er det genialt. Så går jeg ind og siger, nu er du så copywriter, og du specialiserer dig i at skrive overbevisende tekster, der får brugeren til at kende, lide og tillid, know, like and trust, og tager handling og booker en plads på B2B-konference. Med det her tankerne, så vil jeg gerne have, at du opretter en 6-delt e-mail nurture sequence, som kan inkludere, den skal inkludere velkomst e-mail, der leverer lead-magneten, og så vil jeg have dig til at oprette den stadigvæk i Frank Kern-stilen. Og så går den ellers ind og foreslår de 6 e-mails, som jeg skal arbejde med. Jeg hopper videre, I behøver ikke se det. Jeg håber, det giver mening. Så det er det der med hele tiden at bruge.
oplever også nogle gange folk, de tror, at der kommer et eller andet, man bare kan copy-paste. Og det er, der er nok rigtig mange, der håber på, så den kan gøre det for os. Jeg ser det mere som en rigtig god kollega, som jeg kan spare med. Og ofte så har jeg en rigtig god idé om, hvad det er, jeg gerne vil have. Men så kommer det ind og nuancerer nogle ting, eller får mig til at tænke på en anden måde. Så det er det, jeg prøver at bruge den til. Jeg kunne finde på at lave den her, og så bede den om at bruge AIDA-modellen i stedet for at se, om det rammer noget andet. Og det var rimelig hurtigt gjort, når først man har gjort benarbejdet. Så de her prompts, dem har jeg til at ligge, og dem arbejder jeg hele tiden videre med, og de bliver udviklet. Og på et tidspunkt, så har jeg nostet så meget rundt i det, så jeg skal tilbage for at hente en af de gode, fordi at man ligesom hurtigt kan gå død i den. Så oplever du, den rammer en okay persona, spørger Sande om. Ja, det synes jeg faktisk, den gør. Også i sådan en grad, så jeg tænker, nogle gange, så synes jeg ikke, der kommer så meget nyt, hvis jeg skal være ærlig. Men så kan vi så gå i dybden og begynde at lave efterkritik af den, som vi har i forvejen. Det vil sige, de ting, som vi har tænkt, så kan man begynde at udfordre på, hvad det er, jeg har tænkt. Så igen, som god sparringspartner, man kan blive ved lige så lang tid, som man synes, at det giver værdi, ikke også? Så spørger Cecilie, laver du prompter hver gang, du skal lave en tekst, du gemme den persona, så du forstår, hvad du siger. Det kommer lige til, hvordan man kan arbejde med persona, og ikke prøve at lave den, ikke behøver at lave den fra gang til gang, så det kommer lige tilbage til. Så det er det her med at prompte. Og som sagt, så virker sådan lidt, det er sådan lidt, skal lære sprog igen. Det er lidt træls, ikke? Men det er sådan, det lige er. Men der vil jeg prøve at vise nogle alternativer til det. Og en af dem, den hedder AIPRM. Don't know why. Og det er et plugin, som man kan bruge i Chrome. Man kan bruge den gratis, og så kan man vælge at betale $20 om måneden. Så kan man nogle flere ting, blandt andet begynde at dele det med kollegaerne. Og det er lidt smart, når man nu har udviklet en prompt, eller arbejdet videre med en prompt, man så kan dele det med en kollega. Men prøv den af i den gratis version. Og der kan I se, hvad der sker. Der er altså på nuværende tidspunkt 4.222 forskellige prompts, og de er simpelthen delt ind i forskellige kategorier, så man kan gå ind og vælge en kategori. Så det kan være SEO, det kan være generel marketing, det kan være copywriting, whatever. Og nu kan jeg lige prøve at vise jer nogle af dem, som jeg har prøvet at bruge. Og det man så gør, det er, at man klikker, og så kommer der så nogle felter, man skal udfylde. Så der er en derinde, hvor man kan gå ind og lave en contentplan. Og der er så jeg taget nogle informationer ind. Jeg mener, at den her, det er for noget iværksætteri, tror jeg. Og så kommer den med forslag til nogle overskrifter til noget indhold, man kan arbejde med mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag osv. Det er sjældent, at jeg vil sige, at alle 3 uger er lige gode, men jeg har i hvert fald til en 10 dage, når jeg kigger det igennem igen. Jeg bruger det mest som inspiration og tænker, hvordan kan jeg arbejde videre med det. Nej, Sofie, den fungerer. De fleste fungerer også på dansk, og så er der nogle af dem, hvor i prompten, der står der, at det skal være på engelsk, og der kan man ikke komme ind og rette i den. Det kan du så i den betalte udgave. Men tro mig, jeg tror sagtens, du kan finde de fleste. Jeg vil så også sige, at nogle gange der arbejder jeg på det engelske, og så oversætter til sidst, alt efter hvordan det lige er. Man kan også få idéer til opslag på sociale medier. Så her er der et bud på, hvordan man går ind og gør. Og kan jeg huske, jeg mener også, det var iværksætteri. Det tror jeg også, det var, ja, det var det. For starting a new business. Og der står der, hvad for nogle søgeord skal være, hvad posten skal handle om, og så er der også forslag til, hvad man kan finde på af billeder osv. Og igen, hvis man ikke synes, det er godt, så siger man bare regenerate response, så kommer man med 5 nye forslag. Så igen, copy-paste, smid det ind i din contentplan og blive inspireret på den måde. Man kan også gøre det, at man går ind og, lad os nu sige, at jeg vil ligge rigtig godt på søgemaskiner på ladestander til elbiler. Så går jeg på Google og søger for at finde ud af, hvem ligger godt derinde allerede. Og her er der skrevet ladestander til elbiler, og der kan så se FDM, de har en artikel, som Google har vurderet har en høj værdi, så den ligger godt i søgemaskinen. Og der går jeg ind, så hugger jeg den ur, og så går jeg ind og så siger, jamen vil du ikke godt være sød og skrive en artikel på baggrund af den her artikel? Og så går den ellers i gang, giver den en overskrift, guide til opladning af elbil og plug-in hybridbil, og så skriver den så ellers artiklen for mig. Igen, jeg tror ikke, man bare skal copy-paste, det kan man godt,
Men at give det her til en, som er god til at skrive, der er det jo et skidegodt oplæg, ikke? Den kommer ovenkøbet ind og giver nogle kodesnaser til, hvordan man kan lave grafer og så videre. Så igen, det er et plugin, man kan gå ind og bruge meget, meget nemt at tage fat i. Nogle gange så det er fint nok at få ChatGPT til at skrive til en. Jeg synes ikke, ChatGPT er vanvittigt god til at skrive. Men det med at bede den om at komme med en disposition, synes jeg er værdifuldt. Så her, der har jeg lavet det samme. Der har jeg bare bedt den om at bare komme med dispositionen. Og så kommer simpelthen med disposition og give den til en copywriter som et opdrag. Eller, og det er jeg jo nødt til, vende med kunden og så sige, det her er det diskussion, kunne tænke os at gå med. Er der noget, jeg mangler? Er der noget, jeg har misset? Hvad tænker du? Det er langt nemmere, end når man sidder et blankt stykke papir og skal sidde og research selv. Så mega effektiv måde at gøre tingene på. Så var der en af jer, der spurgte til det der med, om man skal ind og lave personas fra gang til gang. Det behøver man ikke, og det her det er altså ikke en betalt udgave. Jeg har kun vist ting, som er gratis i ChatGPT. Den betalte, det er sindssygt spændende, men det er et andet kapitel. Når I er inde i ChatGPT, så prøv at lægge mærke til nede i venstre hjørne under profilen. Der kan man simpelthen gå ind og lave det, der hedder Custom Instructions. Det betyder, at i stedet for, at hver gang man har en tråd, og man ved, hvad målgruppen er, så kan man simpelthen gå ind, og så kan man skrive det en gang for alle, og det vil så sige, at alle de prompts, du laver, mens din Custom Instructions er aktiv, der går den ind og ved, hvem personen er, plus at du går ind og fortæller, hvad det er for et output, du gerne vil have. Altså, hvordan skal det være formateret? Så når du gjorde det en gang for alle, så betyder det alt, hvad du laver fremadrettet, jamen det vil bare bygge på den persona. Så det er en rigtig smart måde at gøre det på, i stedet for at gøre det fra gang til gang. Jeg har gjort det, at jeg har brugt $5 på en sydafrikaner, en indisk sydafrikaner, som er fænomenal. Og han har simpelthen været inde og lave 300 personas, som han arbejder med, og det har jeg givet $5 for, og det ligger så i min note, og så kan jeg så gå ind og copy-paste derfra. Så der har jeg forskellige. Her der er en B2B-specialist, som jeg så har gjort til dansk, og så på den måde, så smider det ind, og så kan jeg skifte fra kunde til kunde, alt efter hvad jeg laver. Så det er en mega effektiv måde at få ChatGPT til at være endnu mere præcis på, ikke? Så jeg ser lige Kent, han siger, når man tager udgangspunkt i andre tekster, ligesom ved ladeeksemplet, kan man så også promptes til, at det kun må være eksplicit sammenfald. Jamen, der er jo egentlig ikke sammenfald, Kent. Altså, den går jo ind og bruger det som inspiration, og i virkeligheden, så kan det være, at man skulle tage samtlige 10 sider af dem, som er på forsiden og bruge som inspiration. Så det er jo ikke sådan, den går ind og kopierer, den bruger det som inspiration, og så arbejder den som den viden, den har i forvejen. Så på den måde, så. Og det der med skrivestil, Kent, Kent, ja, det var sandt, at lige svarede Kent. Men det kommer lidt til, fordi ChatGPT synes jeg ikke er sindssygt kreativ i sin måde at skrive på. Men OpenAI fejler ikke noget. Det er jo igen det der med at prompte. Og der er der forskellige portaler, som man køber sig ind i. Og det man egentlig betaler for, det er, at der er nogen, der har tænkt for en. Og der er Jasper et rigtig godt eksempel. Og Jasper var altså tidligere uden ChatGPT og har gjort det her længe. Og det man får derinde, det er, at man får nogle forskellige skabeloner. Og du får nogle forskellige værktøjer. Så på ChatGPT, der er det svært at rette i den tekst, der er, for den til at arbejde videre. Det kan du godt, men det er sådan lidt besværligt. Der er værktøjet her lavet sådan, at du hele tiden kan gå ind og hjælpe den. Du kan hele tiden gå ind og så sige, at det er det med skrivestil, det er det fra hver gang. Og så går den ind og bruger din skrivestil til at gå videre. Jeg har ikke arbejdet sindssygt meget i det. Jeg ved bare, at copywriteren er pjattet med det. Så der kan I se, at der er nogle formularer derinde, om man vil bruge AIDA-frameworket, PASS-framework, som vi så, jeg gjort tidligere osv. Så det er sådan lidt mere et kotterlyden. Line, sorry. Det burde altså være fint nok. Det er Teams. Du kan overveje, om du kan bruge appen i stedet for, hvis du er online. Så godt. Så kommer vi til et tool, som jeg aldrig kunne finde på at bruge, men det er bare som inspiration. Og hvis nu jeg havde en webshop, så kunne jeg måske godt finde på at bruge den. Det er et tool, hvor du kan opgive din website-adresse, og så går den simpelthen og scanner dit website. Så går den ind og finder ud af, hvad virksomheden hedder,
hvor dit logo ligger henne, og hvad det er for et CVI-farver, du bruger. Så I kan se her, har jeg gjort det for sjov på CO3, og den er så gået ind og fundet 3 af vores farver, nemlig sort, orange og grøn. Og så går jeg ind og siger, vil du ikke godt være sød og prøve at lave en annonce for konferencen, som vi skal afvikle, den der hedder B2B-dagen. Og så kommer den ind, så kommer den med 222 forskellige annoncer. Og så kan jeg ellers bare scrolle igennem, indtil jeg finder noget, jeg kan lide. Og man kan altid redigere i dem, men bare det med, at man får et hav af forskellige annoncer her. Og når jeg så har fundet den annonce, jeg rigtig godt kan lide, så går jeg ind og siger, den her kunne godt tænke mig at arbejde med. Vil du ikke godt være sød og lave de forskellige formater, jeg skal bruge? Så går den ind og laver de forskellige formater. Bum, så kan jeg downloade det, og så har jeg så mine formater derinde. Så det er vildt imponerende, at den bare kan gå ind og gøre det. Og jeg synes faktisk, den gør det okay. Det gør mine designer overhovedet ikke. De synes, det er helt forkert. Så vi kommer ikke til at bruge det, men værktøjet er da i hvert fald fascinerende. Så er jeg jo glad for at podcaste. Jeg er gået lidt i stå. Har travlt med alt muligt andet, blandt andet med at holde webinars. Men noget af det hårdeste ved podcast, det er, når man er færdig med at lave podcasten, så skal vi først til at markedsføre den. Og der er ligesom brugt al min energi. Men det kan altså gøres lynhurtigt med AI. Så her har jeg 47 minutters podcast, som jeg har som lydfil, og så uploader den simpelthen bare til et program, der hedder The Script, og så går den ind og aflæser min stemme, og så går den simpelthen og skriver teksten ud på det, der bliver sagt. Det vil sige, på 40 minutter, der får jeg simpelthen hele filen ud. Det, der er så imponerende, det er, at I kan se lydfilen nede i bunden, og det plejer at være den, jeg redigerer i. Nu har jeg lavet rigtig mange podcast, så jeg kan hurtigt se, hvornår der er huller i lyden. Men det, man kan her, det er, at man kan faktisk gå ind og så redigere på tekstniveau. Det vil sige, hvis jeg ser en sætning oppe i teksten deroppe, jeg ikke vil have, så kan jeg markere den, slette den, bum, så sletter den automatisk i lyden. Og den har så også lært min stemme at kende. Det vil sige, hvis jeg snubler over et ord, eller der er en sætning, jeg ikke fik sagt, eller et ord, jeg fik sagt, så kan jeg simpelthen skrive det, og så går den ind og kender min stemme, og så får den faktisk gjort, og den gør det sindssygt uhyggeligt godt. Man kan kun gøre det med en stemme ad gangen, fordi de vil være sikre på, at man ikke går ind og manipulerer med den anden. Så man kan kun rette i sin egen stemme. Hvad så, hvis man er for travlt til at podcaste? Det tager nemlig tid. Tro mig, I know what I'm talking about. Jamen, så har vi også en AI-løsning, som kan gå ind og hjælpe der. Der er der et program, som hedder Wondercraft AI. Og på det her, det er altså lidt uhyggeligt. Jeg skal lige sørge på min lyd af her. Der. Den siger, create a new podcast, og så går den og siger, what would you like to call the podcast? Jeg har så kaldt min for Online Marketing AI Tools by Potter. Den kan ikke på dansk den her endnu. Og så siger den så, what's the podcast about? Get the latest news from the world of AI and marketing. Boom, så kører jeg videre, og så går den og siger, super, nu har vi lavet podcasten. Nu skal du lave din første episode. Så kommer den saftsusme ind og foreslår, hvad det er for en intro, jeg skal lave. Welcome to the online, bum, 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 bum. Jeg kan vælge, hvad det er for en speakerstemme, det skal være. Det kan være min egen, det kommer jeg til. Her der er valgt Anna. Jeg skal så give soundtracket et navn, og så skal vi til, hvor lang tid vi gerne have musikken er i starten, og hvor meget vi gerne have den er i afslutningen. Og så siger jeg, bum, ja tak for det. Så går den ind og tænker over det, går ind og genererer lyden, og så siger den, Potter, nu skal du huske, at det med at lave podcast, du skal saftsusme sørge for at markedsføre den efterfølgende, så her er der nogle forslag til noget, du kan bruge på LinkedIn eller noget andet, og så kan man gå ind og arbejde med det, og så laver den en lille video, hvor lyden er, I har set den, hvor man så kan høre lidt om, hvad podcasten handler om. Kunne du høre lyden derude? Det håber jeg, det er hele argumentet for, at jeg går ind i det her Teams. Super. Vi kan jo godt høre, det er en computer, men vi kan godt mærke, hvor vi var hen. Altså i forhold til første gang, jeg lavede tekst i tale, hvor det var virkelig en computerlyd, så er det jo, så rykker det, og man kan altså bruge sin egen stemme. Noget andet, man kan, hvis man laver podcast, og det er altså det er de her ting, der tager tid. Og det her,
Det er nok det bedste værktøj, jeg har fundet indtil videre, synes jeg. Det hedder Podsqueeze. Der kan man simpelthen gå ind, og så uploader man sin lydfil derinde, og så siger man så, vil du ikke godt være sød og hjælpe mig her? Så går den og siger, jo, jeg kigger lige filen igennem, og det tager en 5-10 minutter. Det tager virkelig ikke længere tid. Og så går den ind, og så har den en fuld transkription, det vil sige, at den har alt det, der bliver sagt. Den har også show notes, hvor den simpelthen går ind og deler det op i de kapitler, som den har noteret sig. Og hvor der er, det næste er, at man laver timestamps, hvor man kan gå ind, og hvor der er tid på, der kommer til at vise jer. Man kan gå ind og lave titler, links og mentions, og hvad det er for nogle keywords, der bliver nævnt derinde. Man får forslag til, hvordan man kan lave en blogpost, et nyhedsbrev, opdatering til LinkedIn og Facebook, tweets, hvad det er for nogle quotes, altså hvad der bliver sagt i podcast om interessante dele, og bullet points og sådan noget. Det er jo sindssygt effektivt. Der er et eller andet, der har hånden i vejret. Og Leila, du kan ikke sige noget. Kan jeg koble dig på, tror du? Jo, nej, kan jeg ikke. Så, det var en fejl, okay. Så her kan I se eksemplet. Kan I se? Det er jo genialt. Så står der, hvornår jeg snakker, hvad tid det er, hvornår Christian er på, hvad det er, han siger osv. Og selvfølgelig er der fejl i den her tekst, men det er godt nok ikke ret mange. Altså, det er hurtigt løbet igennem. Og så lærer programmet, så når jeg finder et ord, jeg åbenbart ikke siger klart nok, hvor den tager fejl, når jeg så retter den en gang, så retter den hele vejen ned igennem teksten, og så vil den også gøre det efterfølgende. Så kom den med rettigheder, Lars, den tager vi lige til sidst. Den går ind og foreslår forskellige quotes, altså nogle af de ting, der bliver sagt, så kommer den forslag, og I kan se, der er kommet 21 forslag her, og jeg kan jo rette i dem, så det er jo bare nemt for mig lige at browse igennem. Baggrunden, den kan jeg også lave til min egen, så jeg kan bruge den fremadrettet, sådan at det er min helt egen stil. Og her er den landingsside, så den går ind og laver, hvor man kan lytte til podcast, så er der show notes, og så er den ovenkøbet delt op i kapitler. Jeg siger bare, hvis I ved, hvor meget tid jeg har brugt på at lave noget, der var en tiendedel så godt, så det her en gave. Det er vanvittigt godt. Så nu skal jeg bare i gang med podcast igen. Nu har jeg i hvert fald en god grund til det. Så den er nemlig cool, Lars. Så noget andet, som jeg har brugt sindssygt lang tid på. Jeg kom faktisk til at tænke på det for 15 år siden. Nej, 20 år siden, der arbejdede på TV MidtVest, der lovede jeg at tekste et program, som var 28 minutter langt. Den skulle jeg tekste på engelsk, fordi de gerne ville sende den et eller andet sted hen. Og det brugte 22 timer på at tekste på 28 minutter. Skal I bare se her. Captions. Det er så det dyreste program, jeg har fundet frem til. Og jeg har altså valgt at betale for det. Jeg betaler mindre 100 kroner om måneden. Så det er til den dyre side. Men jeg siger dig, den sparer mig tid. Det den gør, det er, at den er på din iPhone. Findes måske også til Android. Det ved jeg ikke. Men findes i hvert fald til iPhone. Jeg går ind i programmet, finder den video, jeg gerne vil arbejde med, uploader den, og så på se her. – 43 sekunder. Længere tog det simpelthen ikke. Hvis jeg skulle sidde med Final Cut Pro eller Premiere og gøre det der, så altså, det tager hurtigt en time. Det kan også nemt tage 2 timer, inden man har fået det gjort. Jeg var inde og rette i 3 ord, tror jeg. B2B-dagen, det fattede den ikke en bjælde af. Og så var der et par andre ord, men det tog mig ingen tid. Og så sørget for, at det er vores egen font, og det er vores egen farve. Men det har jeg gjort en gang for alle, og det vil sige, at det gør den altså fremadrettet. Susanne fortæller, at hun har den til Android, der fungerer den ikke ret godt. Det er ærgerligt, og spørgsmålet er, om det er lang tid siden, du prøvede, Susanne, fordi jeg oplever netop, at den bare virker mega godt. Så hvad så, hvis man ikke forstår dansk? Jamen, så beder den man bare om, at den skriver de her titles i et andet sprog.
Ja, så, og der har jeg altså ikke rettet teksten. Jeg vil ikke ane, om det er rigtigt eller forkert. Premiere Pro har fået den her funktion på dansk, Cool. Så hvis man har Premiere Pro, så gør man bare det. Hvis man ikke har, så er det nok billigere at vælge at gå med captions. Hvad så, hvis altså, er det ikke mere troværdigt, at man taler tysk? Det kan appen altså også. Altså, der er lidt Bamseline-effekt i den, ikke også? Men bare det, den kan bruge hans stemme til at køre videre med, det synes jeg er mega cool. En anden funktion, den har, det er der altså flere AI-tools, der har, det er det der med, om man kigger ind i kameraet. Det er svært. I kan se, jeg har svært ved at kigge ind i kameraet her. I sidder derude med, jeg sidder helt alene her. Men det kan appen altså også hjælpe med. Så I kan lige prøve at se Cecilie her. Hun kigger ned i et første klip, og det andet klip, der har jeg så brugt AI til at få hende til at kigge ind i kameraet i stedet for. Nu når I ved, hun kigger ned, så kan man godt se det, men jeg håber også, I kan se, at hun altså også kigger. Hvis det gav mening, så kan man se det på den måde der. Så, yes, hvad så hvis man ikke ved, hvad man skal sige? Er der ikke sådan en dimmer fra tv? Jo, det er der. Det hedder en prompter. Og der kan I se her, der kan man gå ind og så skrive teksten derinde, og man kan også bruge AI til at generere en tekst for sig, hvis man hellere vil det. Og så kan I så se, at jeg prøver at vise et eksempel ved, I kan se, at mig lige kigger ind under skærmen der, men der har jeg vendt kameraet om, sådan at den filmer den her vej, ikke? Og så står jeg og læser på skærmen, mens den ruller op derefter. Gør den også rimelig godt. Så hvis I bruger meget video, så vil jeg vælge at gøre det. Det, der er lidt ærgerligt, det er jo, at det kamera ikke er lige så godt, som den der er på bagsiden. Men hvis jeg vælger mellem en kollega, som hele tiden går i stå og bliver usikker, eller de lige har den prompter der, så kan jeg altså godt leve med kvaliteten. Det er jo ikke, fordi den er dårlig på den måde. Den er bare bedre på den anden. Hvad så, hvis man ikke er god på video? Er der ikke en anden en, der gør for mig? Jo, det er der selvfølgelig. Jeg har taget et billede her fra 2017, lidt mere hård og knap så mange kilo på ben. Og så har jeg smidt den ind i Midjourney. Midjourney, det er en billedgenereringsfunktion, hvor man stadig skal bruge Discord. Den er enormt besværlig at komme i gang med, og har været den bedste længe. Jeg kommer lidt tilbage til, om det stadigvæk er den bedste. Men den har været enormt kompleks at komme i gang med, og derfor har jeg også taget nogle alternativer med. Men jeg har brugt Midjourney her, så jeg uploadet billedet, og så spurgt, og så har jeg så givet den en prompt, som går ind og gør, at jeg bliver sådan lidt en tegneseriefigur. Der kommer den med 4 bud her, og så går jeg ind og bruger en anden prompt, hvor den kommer nogle andre bud, og så valgte jeg så at gå med den her. Så har jeg lavet billedet her, som er sådan lidt, og det var så med vilje at lave lidt en tegneseriefigur, hvor folk nogen reagerer på, om jeg kunne lave det mere realistisk, men jeg er egentlig interesseret i. Jeg synes, jeg vil gerne gøre opmærksom på, at det er AI, og det er fiktivt. Og så går jeg på Level Labs. Level Labs, der kan man uploade sin stemme. Hvis man giver den 15 minutter, så går den ind og analyserer din stemme, og det vil så sige fremadrettet, der kan du gå ind og skrive, og så taler den så med din stemme. Så der kan jeg gå ind og skrive det, som jeg gerne vil have, figuren siger. Så går jeg på DID, tager fat i billedet, tager fat i lydfilen, uploader den, og så beder den så om at lave en video. Yes, og der kan I se, der har jeg også brugt caption til at lave den. Den er lavet for et halvt år siden. Det er blevet meget bedre, og det bliver hele tiden meget bedre, og også mindre komplekst. Jeg var alligevel inde over rigtig mange værktøjer for at kunne bruge den der. Afspillede den ikke? Jo, det er godt. Der er nogen, der misser noget, det er jeg lidt ked af. Det kan jeg ikke lige styre herfra. Så, iPhone er et fantastisk kamera. Til gengæld så er lyden mega dårlig. Nej, det passer. Den er ikke mega dårlig.
men mobiltelefonen er jo lavet, altså det er jo den samme mikrofon, man taler ind i, så den har sådan en super ny karakteristik, så den tager lyden den vej og den vej. Det video, jeg har set med Nikolaj og Cecilie, det har jeg bare taget med iPhone. Og det har jeg gjort, fordi at der er ikke noget galt med billedkvaliteten overhovedet. Lyden er bare en udfordring. Men der har vi heldigvis AI, der kan hjælpe med det. Adobe er ved at lave sådan en podcastpakke, hvor de kommer med nogle værktøjer. Den er gratis, den hedder Audio Enhancer. Og det man så gør, det er, at man uploader lyden derinde, og så gør den så kvaliteten bedre. Og nu håber jeg, I kan høre lyden. Jamen det kan I. Dem, der ikke kan høre lyden, det er jeg virkelig ked af. Fordi prøv lige at høre forskellen på de to her. Det er taget med en iPhone, og jeg har brugt et redigeringsprogram, og så brugt Enhancer. Jeg hører forskellen. Det er ikke fordi lyden på den første er dårlig, men for filen, den er meget bedre på nummer 2, ikke? Og måske hvis jeg lige kan hoppe tilbage her, så kan jeg lige prøve at vise jer. Kan I se forskellen på de to videoer også? Det er det næste program, jeg vil prøve at vise jer, det er CapCut. CapCut er gratis. Prisen for det gratis, det er, at der er en trailer på, hvor der står Made by CapCut. Der kommer altså bare på TikTok, og så skriver Remove Logo. Så er det nemmeste i hele verden, og så er den gratis. Eller så betaler man for den i bund og grund, så det er i orden. Jeg kan ikke huske, hvad den koster, men den er ikke vildt dyr. Men det I kan se, det er, at jeg har jo taget fat i baggrunden, og der er brugt det AI-tool i CapCut, hvor jeg simpelthen sagt, prøv lige at fritlægge Nikolaj, og det vil sige, at han er fritlagt i det billede, der er til højre, og der har jeg simpelthen kunne trække farverne og lyset ud af baggrunden, så I kan se, at det er mørkere og trådt tilbage, og så har jeg gjort det lidt uskarpt, mens jeg har gjort Nikolaj bare en my større, og det vil sige, hvis I kigger rigtig godt efter, så kan I se, at han har sådan lidt englestøv omkring sit tøj, men det gør bare, at det fremstår på en helt anden måde. Så det er et genialt værktøj. Det man skal passe på med, det er, at der er så meget tvivl derinde, at du kan virkelig få til at ligne noget, der er løgn, ikke? Men hvis du ved, hvad du laver, så er du kommet mega langt. Jeg har ikke haft åbnet Final Cut Pro i 1,5 år, tror jeg. Jeg har arbejdet sindssygt meget med det, men det kan simpelthen ikke svare sig. Jeg optager det på mobiltelefonen, jeg kan så godt redigere det, fordi det jeg ser på mobiltelefonen, jamen 80% af dem, der kommer til at se det, de sidder alligevel fra mobiltelefonen, så det er faktisk det, der er mere værdifuldt, end jeg sidder med en stor skærm, og sidder og fedter rundt med et eller andet, som folk ikke ser alligevel. Så, og værktøjet, det var godt, det er CapCut, og der er en pendant til den. Den finder jeg lige og smider på listen. Men jeg har simpelthen ikke prøvet den af, for jeg synes bare, at CapCut fungerer mega godt. Så på den måde. Godt. Musik. Der er nogen, der har snakket ophavsret nogle gange, og der er musik et problem, specielt lige snart du uploader på sociale medier. Enten så skal du bruge det, som alle de andre bruger. Det har nogle algoritmefordele, så det kan man godt overveje. Men en gang imellem, så må man gerne have noget, der er unikt. Der kan jeg henvise til SoundDraw, og det man kan der, det er, at der går man simpelthen ind, mega fedt, man går ind og definerer, hvad er det for musikstil, hvor langt skal det være, hvad er det for nogle instrumenter, og når du så har fundet et musikstykke, som du tænker, det er egentlig cool, så kan du simpelthen gå ind, og så kan du begynde at flytte rundt på de forskellige ting. Så hvis du pludselig synes, det her det er egentlig meget fedt med trommerne, kunne du ikke gøre det på en anden måde? Så regenererer du bare, og så kommer der forskellige trommer på, og til sidst så har du noget. Og fordi det er AI-genereret, så er der ikke nogen, der har ophavsret. Værktøjet her tager så nogle penge for, at man har adgang til det, men du går ind, laver musikken, download det, bum, så er du roligt, så tørs du vil, fordi det er AI-genereret, så der er ikke nogen, der har ophavsretten. Kan man så høre det genereret af en computer? Det kan man godt, men i forhold til noget af det andet, sådan musik, hvor der er royalty free, der tænker jeg, at det er mere end fint. Det kan man sagtens. Så. Et andet lille værktøj, jeg synes, der er cool, det er SuperMeme. En nem måde at gå ind og lave memes på. Der findes rigtig mange af de her, men jeg synes, den er lidt sød. Lynhurtigt. Jeg bare gå ind, og så tænkte jeg vil lave en til i dag. Så jeg skrev Finding Great AI Tools for Marketing.
og så siger generate, og så, jeg tror, der kommer 10 forskellige stykker, hvor den tager nogle af de memes, som er kendt, og så går den ind og kommer et bud med en tekst, og igen, man kan og redigere, så det er en hurtig måde at gå ind og lave nogle hurtige memes på. Hvis lige bliver videodelen der, så kunne jeg godt tænke mig at vise jer video.ai. Der tager man simpelthen en video, uploader den, og så går den simpelthen ind og deler det op i små kapitler, og så kommer der captions på. Så det kunne være et webinar, det kunne være, jeg skulle gøre det med det her webinar, hvor den går ind og tager små snaser, og så kan jeg så bruge det som en teaser på de sociale medier. Går den ind og laver 100 klip, som du kan bruge? Nej, men den går ind og kommer med 100 forslag, og lurer mig, om du ikke finder de 5, du tænker, de er skide gode, og det vil lade sig lang tid at selv kigge det igennem. Her kan du bare lige hoppe igennem. Så et mega nemt tool at gå ind og bruge. Så har vi præsentationer. Nej, jeg har ikke lavet den her præsentation i Tog, men det kunne jeg godt have gjort. Der findes et hav af de her. Tog med bare en af dem, jeg er løbet ind i, som jeg synes er lidt sød, men ender faktisk med noget, som jeg synes, der er federe. Så her der er venner så sagt, at jeg skal lave et præstation for AI Tools for Marketers, og så kommer den med et forslag til en disposition, lige med ChatGPT, hvis det var det, og så går jeg ind og siger, ja tak, det vil jeg gerne. Og så går den simpelthen ind og opretter et slagdæk til mig, kommer med forslag til billeder, og så kan jeg så arbejde med den. Og til hver en tid, så kan jeg gå ind på et element, så kan jeg sige, at det her billede synes jeg ikke om, så prompter jeg bare et nyt billede, og så kommer med et nyt forslag. Så det er i hvert fald en mega nem måde at gøre det på. Den jeg rigtig godt kunne tænke mig at vise jer, det er den, der hedder, kan jeg se, hvad den hedder nu? Den hedder Plus AI. Det er plugin til Chrome, og den går ind og laver AI, men den gør det på slides. Så det vil sige, at du kan bruge Google Slides, men bruge AI, og dermed så har du et produkt, som ikke er et specielt produkt, som Tome er. Så det er mega lækkert værktøj at gå ind og bruge. Igen, går den ind og laver noget, som sidder 100% skab? Nej, det tror jeg ikke. Men som disposition, så er det egentlig meget cool nok som inspiration også på den måde. Et andet der kommer mange kommentarer derude. Hvad hedder det tool? Jeg kommer med tool-listen. Der kan også se, at der skulle være lidt mere præcis, hvordan det er. Logo og navngivning. Lynhurtigt. Den er egentlig også bare mere sød, end den er gavnlig. Man kan gå ind og så lave en business name generator. Det vil sige, at hvis man har et produkt eller en virksomhed, så kan man gå ind og så sige, jeg kunne godt tænke mig, at du hjælper mig med at finde et virksomhedsnavn til det her. Og så går den ind og siger, yes, hvad vil du gerne have? Skal det være et sammensat ord? Skal det være en forkortelse? Skal det være ikke engelsk eller noget andet? Og så kommer der så med forskellige forslag. Og dem kan jeg så browse igennem igen et par 100 stykker, så man kigger bare igennem. Og nu prøvede jeg at klikke på Smurfon. Det synes jeg var lidt pussy. Så jeg klikker på Smurfon, så går den og siger, super. Jeg har forskellige designforslag, så kan jeg scrolle dem igennem, indtil jeg finder noget, jeg kan lide. Og når jeg så får en, jeg godt kan lide, så går den og siger, det er cool. Her er nogle forskellige farver, som du kan arbejde med. Er der en af dem, du bedst kan lide? Og så på et tidspunkt, så tager du en beslutning, og så kan du så arbejde videre med det. Så igen, som inspiration, er det samme, som man får nogen til at kigge på ens CVI og ens kernebudskab og sådan noget? Nej, men sådan i en hurtig vending, så kan det da fint bruges til et eller andet. Så yes, man kan også hurtigt lave et website. Det er bare et pudsigt eksempel her. Så der er Durable, og der kan man i løbet af 30 sekunder, der kan man ind og generere et website. Så jeg går ind og siger her, jeg vil gerne generere et website. Bum. Og så går den ind og så siger, hvad er det for en type bygning, du gerne vil have. Bygningen. 2 sekunder. Sorry, jeg er sned inden, nu kommer ungerne hjem. Yes, hvad er det for en type virksomhed, du gerne vil lave? Jeg har sagt personlig træning her, og så går jeg ind og skriver min adresse ind, og så siger next, og bum, så har den så lavet et website for mig. Så en lynhurtig måde at gøre det på. Så jeg har lavet en personlig træning her, der hedder pottetræning, og hvis jeg ikke kan lide det, jeg ser, så kan jeg altid klikke på noget, og så kan jeg regenerere det. Og det kan jeg gøre på farveniveau, billedniveau, på tekstniveau osv. Så en lynhurtig måde at gøre tingene på. Det er i virkeligheden måske mest imponeret af, det er, at når man så går ind på
admin-delen her, så har man saftsus med både et marketing suite og en CRM suite, så det er hurtigt at komme i gang med. De er smarte her. Det er gratis. Den skifter så uren hver 30. dag. Så hvis man gerne vil have et website, som har den samme website-adresse, så skal man selvfølgelig betale for det. Men det, igen, jeg tror, det er de her 50, 60, 70 kroner om måneden, svarende til alt muligt andet, ikke? Så, yes. Billeder, jamen, der skal man bare skrive det, man gerne vil have. Jeg prøver lige at vise bare et par alternativer til nogle af de bedre, men med lidt mere tricky at komme i gang med. Der er den, der hedder ClipDrop, som bruger Stability AI. Mega nem at bruge. Der er nogle værktøjer derinde, hvor den har prædefineret nogle ting. Så det der med, at man kan lave billedet større, fjerne baggrunden, der ligger bare nogle ting derinde, som er nemmere at arbejde med. Og så kan man selvfølgelig prompte for at få nogle billeder. Og der kan I se, der går den ind og hjælper med nogle forskellige ting. Og det er det, jeg oplever, at ved nogle af de andre, der skal man altså lære sig selv at prompte. Og ja, det bliver meget bedre og meget mere præcis. Jeg har et godt eksempel lige om lidt. Men hvis man ikke har tænkt sig at blive 100 med den mest i at prompte, så er det jo en nem måde at gå ind og lave nogle billeder og ikke se. Kvaliteten er jo fænomenal. Gældende for mange af de her AI-billedtools, det er, at du får ligesom 4 bud, og når du så har fundet den, du kan lide, så kan du begynde at arbejde videre med at shuffle videre i den. Nu tror jeg, at vi er nået dertil, hvor de fleste værktøjer også er gode med tekster. Det har virkelig været en bøvlefaktor. Men en af dem, som er rigtig god med tekst, det er den, der hedder Ideogram. Så hvis man gerne vil lave noget med nogle billeder og nogle tekster, så er den altså rigtig god at arbejde med. Og ellers så er Midjourney jo stadigvæk en af de gode, og I kan se, hvordan vi er ved at bevæge os. Det her, det er version 4 af Midjourney, og her er version 5. Og nu er der version 6 i beta, som er blevet endnu bedre. Og i går, da jeg var på LinkedIn, der så jeg, at Morten Elm, han havde lavet et prompt. Han har skrevet det samme i de 4 store billedgeneratorer. Midjourney, DALL-E, Adobe og Meta. Og der kan I se forskellen på dem. Og det er jo vildt, så langt de er kommet. I kan se, at nogle af dem er stadig sådan lidt i eventyrfasen, men nogle af dem er altså også virkelig gode. Jeg synes, både Adobe og Midjourney er meget realistiske, ikke? Så det er Morten Elm, som går ind og leger med nogle af de her ting her. Ham skal I følge, hvis I er interesseret i det med AI-generering af billeder. Han prøver virkelig nogle ting af, som jeg synes er super fede. Så den her løb i nat. Jeg kunne ikke sove. Jeg var spændt på i dag, tror jeg. Så der altså TikTok, det der, hvor jeg finder alle mine AI-tools, det er fænomenalt. Jeg er pjattet med algoritmen derinde, og jeg er pjattet med hastigheden af algoritmen. Så der røg jeg i Clade AI. Prøv at se her. Der går man ind, tager sine produktbilleder, så friskraber den det. Det gør den allerede i opdatering. Og så kan du prompte dig til en baggrund. Så i stedet for at arbejde med de her solide baggrund, så har jeg simpelthen skrevet in front of a fireplace, og så kan I så se de 4 bud nedenunder, hvor den simpelthen har fritskrabt skoene, og så har den lagt en skygge på ovenkøbet. Hvis I ser nummer 3, så kan I virkelig se skyggen på gulvet, og så står det i et autentisk miljø. Så et godt bud på, hvordan jeg synes, vi går fra, at succeskriteriet bare at det virker, så er der altså nogen, der begynder at tænke virkelig fede tanker efterhånden. Så yes, vi har 6 minutter tilbage, så jeg skal lige have lidt fart på. Chatbot til dit eget website. Vi kan prøve at arbejde med chatbots. Det er bare op ad bakke det der med, hvis folk skal skrive noget, så skal de skrive noget bestemt for, at det fungerer. Der kan man altså gå ind og bruge sådan en som chatiq.ai. Så kan man enten skrive tekst, man kan også vælge at uploade nogle pdf'er. Det kan være nogle brugervejledninger eller noget andet. Man kan også vælge, at den skal crawle ens website, eller en ovenkøbet crawle YouTube-videoer, så man træner den med det indhold, man har i forvejen. Og så kan man altså lynhurtigt gå ind og så smide koden på dit website, og så har du altså en chatbot, og du kan selv styre, hvor kreativ den skal være i sin svar. Skal den kun forholde sig til der teksten, eller skal den også have menneskelige aspekter med? Det er en helt anden måde at bruge chatbots på. Der er en log derinde, så du kan gå ind og hjælpe den med at blive bedre og korrigere, hvis den går ind og laver nogle fejl. Lige et enkelt SEO-tool, som jeg synes er lidt sjov, at den er jo ikke meget anderledes end Answer the Public og alle de andre. Jeg synes bare, at den måde, den lige gør det på, er lidt inspirerende. Den hedder Also Asked,
Og det den gør, det er, at den går ind og fortæller, hvad det er for nogle spørgsmål, folk stiller derude. Men den måde, det er bygget op på, hver gang der er et plus, så kan man klikke sig ind. På den måde, så kan man simpelthen bore sig helt ned i dybden. Jeg synes, det er en mega fed måde at gøre tingene på, men nøjagtigt den samme data, som alle de andre har. Det er bare lige den måde, den gør det på, som jeg synes, der er anderledes. Og så vil jeg lige slutte af med, der hvor jeg tror, at I ikke ender, men der hvor det bliver interessant, det er, når det indgår i alt det, du kender i forvejen. Så prøv at gå ind og kigge på, hvad der er Microsoft laver med deres Copilot. Det er crazy. Den der Copilot, den dukker op overalt, i alt deres software. Og når du først finder ud af, at det ikke bare er en hjælpefunktion, men en slags, gør det her for mig. Altså, i stedet for at bare sige, hvordan gør jeg sådan, så beder den om at gøre det, så gør den det for dig. Det er fænomenalt. Adobe har sindssygt travlt. De har jo en prispolitik, der gør, at de får virkelig kamp til stregen nu her, og de er ved at integrere de her ting, og har gjort det længe, og de bliver bedre og bedre, men de er også ved at lave nogle tools, som er på prisniveau med nogle af de andre, vi kender, som for eksempel Canva. Og Canva er bare fænomenal. I stedet for, at de selv bruger tid på at gøre det her, så har de simpelthen lavet plugins, og det vil sige, at alle dem, der arbejder i forvejen, de laver plugins til Canva, og så kan du simpelthen gå ind og gøre det derinde. Og du kan gøre sindssygt mange ting derinde. Det her er bare et lille eksempel på et billede, hvor det er træls format, det ikke er kvadratisk. Så går den bare ind og beder den om den ikke kan gøre det, og så genererer den selv det materiale, som ikke er derinde. Mega nem måde at gøre det på. Så yes, og så er Bard jo kommet med deres Gemini, og det bliver mega interessant at se. Jeg synes Bard AI er gået fra, at jeg synes, det var rådent, til at det bliver mere og mere interessant. Den kan jo det samme som de andre ting, men er rigtig glad for billeddelen. Der kan man bruge til mange sjove ting og fornuftige ting. Og så vil jeg sige, at gå lige ind og kigge på Bing. Jeg synes, Bing det er mega interessant at se, hvordan de arbejder med de her ting. Netop hvor de blander informationen ud fra nettet af, og så med AI, synes jeg er sindssygt interessant. Og så vil jeg simpelthen gå fra Bing til Boom.